Jeg hedder Vibeke Kovsted. Jeg er seniorforsker i mental sundhedsfremme på Statens Institut for Folkesundhed, Syddansk Universitet, og projektleder på ABC for mental sundhed. Jeg har haft fornøjelsen af at deltage i Erin Workshop i dag, hvor jeg har haft mulighed for at præsentere ABC for mental sundhed. Det er et stort partnerskabsprojekt, hvor vi arbejder sammen en række kommuner, organisationer og forskere for at finde ud af, hvordan vi skaber de bedste rammer og betingelser for at fremme mental sundhed. Der er sådan to overordnede ting i denne her indsats. Det ene handler om oplysning omkring, hvad kan vi alle sammen gøre, hver især for vores egen og andres mentale sundhed. Og den anden del, det handler om at skabe de bedste rammer og betingelser ved at indgå i samarbejde med organisationer og kommuner og understøtte deres arbejde med mental sundhedsfremme. Der er tre overordnede budskaber i ABC. Det første, det handler om at gøre noget aktivt. Vi ved, at det er afgørende for mental sundhed og trivsel, at vi holder os fysisk, mentalt, spirituelt og socialt aktive. Det andet budskab er, at vi gør noget sammen, at vi plejer vores netværk og familier, at vi åbner vores netværk op for andre, og at vi eventuelt peger hen imod, hvor vi kan være aktivt deltagende sammen med andre. Og det sidste budskab, det handler om at gøre noget meningsfuldt. Altså, hvad er det, der giver følelsen af mening og formål, når vi står i sengen om morgenen? Er det et projekt, vi er engageret i, det at hjælpe andre? Har vi nogle gamle hobbies, som vi kunne tænke os, nogle små udfordringer? Så kort sagt, så handler det om, gør noget aktivt, gør noget sammen og gør noget meningsfuldt. Det er ABC for mental sundhed.